Ekstrem. Den er den powerslave 300. Han er to mere. Der er double up. Der er amatør. Det var noget som sidst. Der var noget amatør 3. Er det samme eller hvad? Så er der... Hvad? Jeg skal lige præsentere bandet. På min højre side. Spørg mig der hurtigt. Ja, det er dig. Det er dig. Det er altid til den anden side, når man står op på scenen. Det er spejlvind. På trommer. Tom 3. Han rejser sig lige op og ved at pænt om frygtens hylde. Og til venstre for mig. Spøminator 2. Jeg sidder her. Alle hedder Goat. Goat er død. Alle skal dø. Au! Goat er død. Og kill the church.